Okay, tak. Kom nu, drenge! Møller, vær opmærksom bagved dig. Så har vi den igen. Møller, kom ud af, Møller. Fint, Nikolaj. Arne! Skal der nogen af med den? Arne! Så spark langt!
satan! Kom igen! Kom igen! Hey, dreng, vi har styr på det, kom nu! Målløse! Kom videre! Bakke igen, stille og roligt. Kom op, Mads, kom op, Mads! Hey, res op! Kør igen! Møller, 3 meter! Prøv, gør det præg! Har det plads, Møller, har det plads, kom her! Ja, så er det Møller. Igen. Hjælp! Kom nu, drenge! Det var bare skam. Ja, vente. Det er udmærket. Det er fint nok. Nikolaj, jeg kommer til dig her på din højre side. Ja, vi skubber over, stille og roligt. Kom! Inden! Få en mand! Kom op, Ben! Kom! Møller, kom fremad, Møller! Kom op, Møller! Kom hurtigt! Vi skal nødt til at komme på bolden! Det er ikke så væk på dem! Tag med dig, Møller! Det er okay, Møller. Det er svært. Bare vent. Vi skubber over i modsat. Tilbud. Den skal fanges, mand. Ja, Bok! Så træk ud om ham. Sådan! Jeg skal bare bruge hende. Hænder på skulder. Åh! Hvordan? Ja, det er okay. Det er fint nok! Hvordan? Fortsæt. Næste gang så får han brug, når han laver sådan en der. Kom, han så det godt. Træk ind på meter, han er meget hurtigere end du er. Og så lad være med at kigge på manden. Kig på bolden. Prøv lidt bakke lidt. Kender ned på 8. Hey, Lukas og Hjalte, hvorfor ligger I så langt ned? Kom nu. Hey! Husk nu vores aftaler! Hvorfor er I så høj? Tilbage til forsvaret. Over på Mads! Bliv ved, P! Krølle ind i banen, Op, Alexander! Ned på jorden! Prøv, mand! Kom! Lukas! Er der lige op? Kom igen!
Krølle, bliv hernede. Okay. Kom med, Møller. Fint, Møller. Ja, vi venter igen. Kom bare. Krølle, kom helt op på elveren. Helt op på elveren, så du lukker. Elveren er nede i midten. Bare luk, så har vi lukket. Kom. Lige snart du kommer ud af, så går du bare ud af. Så kommer Nikolaj op. Så skubber du ud stille og roligt. Lige op til væggen. Ja, fint. Så skubber vi modsat. Den er Møller. Gå på Mads. Ikke lander. Kom Mads. Godt, Nikolaj. Kom bare, Nikolaj. Kig på bolden, Møller. Kig på bolden. Ikke busse, sådan. Sådan, udmærket. Fint, skal vi længere frem. Fint, skal vi længere frem. Mads, helt tæt. Kør, Mads, kør! Tro på det, Mads! Det er fint, Nordløse! Kom! Vi lukker i, kom! Vi lukker i! Den går det nu!
to! I to!